Det er mega spændende at arbejde med energiledelse. Der er hele tiden nye måder, man kan arbejde og ændre og gøre sig mere effektiv på. Så når vi kommer to skridt frem, så bliver vi også to skridt klogere på, hvordan vi skal gøre næste gang. Jeg hedder Rasmus Lundsbjerg, og jeg arbejder i energiafdelingen i Københavns Lufthavn. Energiledelse er, at vi stræber hele tiden efter at blive bedre til at bruge energien. Her har vi vores sekundervandsinstallation i terminalen. Sekundervand er vand af ringere kvalitet end drikkevand. Og vi bruger det til formål, hvor drikkevandskvalitet ikke er påkrævet, eksempelvis til toiletskyl. Nogle af fordelene ved at bruge sekundervand i terminalen eller i lufthavnen, det er, at det er en billigere ressource for os, og vi får udnyttet vand som ressource bedst muligt. Vi ser lufthavnen lidt som sin egen lille by i en by, og derfor er det også vigtigt for os, at vi driver vores by efter bedste evner. Vi bruger mere end 100 millioner kilowattimer el om året, og det vil sige, at vi har mange omkostninger til vores energiforbrug i lufthavnen. Et eksempel på et energioptimeringsprojekt kunne eksempelvis være her i Terminal 3, hvor vi har skiftet mere end 1.500 gamle metalhalogen lysarmaturer til nye og energieffektive LED. Samtidig med det har vi også implementeret en styring, der sikrer, at lyset kun er tændt ved tilstedeværelse. På den måde har vi reduceret energiomkostningerne til belysning til en femtedel. Det er mega fedt at have de her 2030-mål, fordi så er der noget, der hjælper os og skubber på bagfra i forhold til vores arbejde og vores måde at arbejde på i dagligdagen.